Vi glæder os til at starte Champions League på udebane i år også. Det er et svært sted at spille her i Vissel Blok. Vi håber på, at den her gang bliver lykkens gang, at vi kan få 2 point med til Gud. Vi glæder os egentlig bare til at komme i gang, og vi har lige haft en god træning, så vi glæder os til i morgen. Vi håber, I ser med.